তুলতে বলছি কিন্তু আমার ছবি আছে। হ্যাঁ না অসুবিধা নেই। Oh, you're right. You're absolutely. Oh, you just be patient. Now it's done. Så efter at have kørt vildt længe, farvel, er vi nu stået af midt i, hvad der ligner ude på landet, Bangladesh. Altså alting i Bangladesh er mere eller mindre ude på landet. Men det her, det er godt nok langt ude. Altså, kragerne er vendt. Men der ligger et hus, og der skal åbenbart foregå noget af Michaels børnearbejde her. Der er nogle af hans meget unge ledere med. Den unge mand her er en ung muslim, men altså også aktiv kristen. Det er en kombination, man godt nogle gange er nødt til at antage i Bangladesh. Skal I alle sammen sætte jer hen på bænken? Så må vi se, hvad der sker. Så bliver der båret stole ud. Nu skal jeg også sidde ned. Det er noget kludder, for jeg skal jo filme. Men det finder vi nok ud af. Ja, og så tager alle deres trøjer på. I love Bangladesh, står der. Og der er stadigvæk nogen, der har nogle af deres julegavetrøjer på. Det giver stor lykke. Men nu skal alle være ens. Blå trøjer. Ledertrøjer. Førertrøjen simpelthen. Og så skal vi så se, hvad der sker. Og på et flot banner, så står der: De glemte børns lejr. Denne dag var Davids søn født. Jesus er Herren. Elsk hinanden, som jeg har elsket jer. So it's not your house, but you can use it. Yes, just we can use. You can use it. Yeah, and our team can use. We just talk with. Herovre er David eller Michael i gang med at puste en ballon op med en pumpe, der er, eller en badebold op, der pumpen er sponsoreret af Spanor. Jeg ved ikke rigtig, hvem badebolden kommer fra, hvor den kommer fra. Men alle er i hvert fald meget interesserede i det. Og så pakker Michael tingene ud, som han har fået fra Herfølge Boldklub. Og folk de flokkes omkring og vil gerne se, hvad han har med til dem. Jeg skal prøve at gå lidt tættere på. Se her. Ja. Se, fine shorts. Det er faktisk super godt med den slags tøj, fordi man kan bruge det hele året. Selv nu er det shorts værd. Ja, I har fået. Det ved I godt. Nu må der nogle andre have lov til at få lidt. Hej Stina, prøv lige at se din bold, der er kommet til ære og værdighed. Lille Rejoice, han synes, den er pragtfuld, den bold der. Han hedder virkelig Rejoice, den lille unge. Jeg har altså også bedt for ham. Armbarn. I løbet af ingen tid er der på det her meget stille sted samlet sig hvad? 20-30 børn. Så bliver lederne fordelt strategisk rundt omkring. Raise the hands. Who came fasting here in this camp? Clap for them. Hvem kom først? Who sent me? Who sent me? Hvem kan se mig? Den der Molille, hun er altså pragtfuld. Og Rejoice, han har sin egen mening om tingene. Han har lavet sløvbamset, den der. Skal pumpet ind i de andre bolde op.
বলটা নিয়ে বলের দিকে দেখাই দেবে খুদা মাত্র বানিয়ে দেবে Så fattede hun, at hun skulle lige tage sig af en lille fyr der. Han ødelægger jo lejen. De har den ene bold, så vil han have den. De har den anden bold, så vil han have den. Og så skal vi lære at shive. Og David er god til at shive. Altså ret sjovt at shive. Men det er tydeligt, de er ikke vant til det. Det er helt nyt for dem. Se de fine bukser og have følge boldklub. Så føres der regnskab med vinderne, og det er meget, meget interessant. Nøj. Hvem har vundet? Nu skal mor Lille også være med. Hun er altså overdrevet festlig. This game about how to cook fast. So they will show how to cook fast. How to cook. Hvordan man laver mad hurtigt. Og så bliver der lavet mad. Ja, mor Lille har vundet. Man kan vel sit kram, når man nærmer sig de 100.